Dansolar siden 2006 leveret solcelleløsninger til både ind- og udland, hvor kvalitet, ydelse og design har spillet en vigtig rolle. Som en innovativ virksomhed forsøger Dansolar konstant at udvikle nye grønne produkter og koncepter. Dansolar har fra Grøn Omstillingsfond modtaget midler, som muliggør, at vi kan hjælpe kommuner, liberale erhverv og boligforeninger til at omstille til vedvarende energi. Taglejekonceptet går ud på, at vi i Dansolar lejer tagene af både kommuner, boligforeninger og alle typer liberale erhverv. Kunden får således etableret et solcelleanlæg på taget uden omkostninger, og Dansolar vil stå for både drift og vedligehold. Taglejekonceptet skal desuden bane vej for et nyt, højtydende solcelleprodukt, som er en hybrid mellem et traditionelt solcellepanel og en solfanger. Det er navnet hybridpanel. En hybridcelle er en solcelle, som består af to lag. Det ene lag er det, vi kender fra en solcelle i dag, nemlig den, der laver strøm. Det andet lag er den varme del, som modtager varmen fra solcellen, tilfører det i en væske og fører det i huset, hvor det anvendes til produktion af varmt vand eller som tilskud til rumopvarmning. Hybridpanelen har mange fordele. Blandt andet udnytter man tagarealet to gange, dels til elproduktionen, dels til varmeproduktionen, og omkostningerne omkring at få det monteret er stort set den samme, da det er det samme areal, den sidder på. Det betyder en effektivitet i de her hybridpaneler, som er 4 gange højere end den teknologi, vi anvender i dag i vores fotovoltaiske solcellepaneler. Derved får vi en langt bedre rentabilitet og en hurtigere tilbagebetalingstid for vores kunder og for de koncepter, som vi selv laver. Og det er faktisk derfor, at vi kan tilbyde den her nye tagleje. Ønsker man flere oplysninger omkring taglejekonceptet og hybridpanelet, så klik ind på vores hjemmeside www.dansolar.com eller kontakt os på 87 44 11 18.